Hvis du lever i et land, hvor vold bare er en meget integreret del af den måde, man interagerer med hinanden på, så dur det ikke at starte et liv, hvor du ikke er i stand til at håndtere vold. Jeg lærte, at vi nok ikke er så forskellige, og at mange af de evner, som vi synes er ret ubrugelige i Vesten eller i Danmark, de er nødvendige for at overleve sådan nogle steder der. Altså et godt eksempel, en dansk afghaner, der hedder Yasser Gabbari, som vi har lavet nogle podcast sammen med. Han skrev en ret god kronik om hans forældre, som slog ham. Og det gjorde de ud fra de bedste intentioner. Fordi at i det samfund, de mente, han skulle vokse op i, så det at være hærdet og kunne håndtere, at andre udøver vold mod dig, det er simpelthen nødvendigt for at overleve. Jeg tror, mange har sådan i Danmark en idé om, altså at hvorfor slår de hinanden? Hvorfor er de så korrupte? Hvorfor er de så religiøse? Hvis du lever i et land, hvor du ikke har uafhængige institutioner, den eneste måde, du kan få noget lavet på, det er ved at give de rigtige mennesker penge. Hvis du lever i et land, hvor vold bare er en meget integreret del af den måde, man interagerer med hinanden på, så dur det ikke at starte et liv, hvor du ikke er i stand til at håndtere vold, både give det og modtage det. At når du er i et samfund, hvor der ikke er nogen voldsmonopol og nogen retssikkerhed, så er en religion noget af de eneste spilleregler, du faktisk kan appellere til. Jeg har både været Irak og Afghanistan-analytiker, og på mange måder er Irak et meget mere moderne samfund end Afghanistan. Men det er også et meget mere voldeligt samfund. Og når først der sker voldshandlinger i Irak, så er de mere omfattende. Islamisk stat er mere voldelig end Taliban er. Jeg kan huske, at jeg var på vagt en gang i Afghanistan. Jeg står oppe i sådan en vagtårn. Og så er der sådan nogle to afghanske grupper. Der er noget lokal politi, som en eller anden milits. Og så er der noget andet landevejsrøverpoliti. Og de er så op og skændes med hinanden. Og de starter med at stå og skændes, og så råber de, og så kommer de op og slås, og så begynder de at banke hinanden med vekselpiberne til deres maskingevær, og så er der en, der begynder at stå og skyde ned i jorden og sådan ting. Og så holder de op igen, og det tager dem sådan 4-5 timer at accelerere fra, at man kigger skævt til hinanden, til at man råber hinanden, og der er også nogen, der får slået nogle tænder ud, og de kunne også godt have ramt hinanden med et vådeskud, hvis det var det, ikke? Men der sker ikke særlig meget. Altså, der er måske 20 mand involveret, og de bruger 5 timer på at læse en masse damp ud, uden at der egentlig er nogen, der kommer voldsomt alvorligt til skade. Og det øjeblik, de begynder at skyde, altså, der tager jeg ladegreb på mit maskingevær. Der tænker jeg bare, at hvis de så meget som kommer til at skyde lidt i retningen af mig, så mejer jeg dem alle sammen ned. Fordi det er sådan, jeg er trænet. Altså, i vores samfund i Vesten, så har vi kun 2 indstillinger, ikke? Vi kan smile and wave, og så kan vi slå dem alle sammen ihjel. Vi kan være venlige, eller vi kan være fuldstændig vanvittigt voldelige. Hele formålet med operationen i dag er at forsøge at finde ud af, hvor fjenden han er henad. Og det kan man sige, det fandt vi allerede herovre bagved før. Ja, han er lige om bag den der høstak. Det er svært for os danskere at forestille os at leve i et anarki, hvor du ikke kan ringe efter nogen myndigheder, hvor der ikke er nogen, der kommer, hvis der nu har været indbrud, eller nogen, der overfalder din familie. Og for sådan et samfund ser alligevel, at det fungerer. Altså, folk står op om morgenen, de gør deres ting. Men jeg kan godt forstå nogle af de ting, som virkelig er essentielle for at overleve i de samfund. De er virkelig ikke særlig hensigtsmæssige i en superreguleret velfærdsstat, hvor det kun er myndighederne, der må udøve vold.